Og årets Rover for bedste børne- og ungdomsfilm går til den utrolige historie om den kæmpe store pære. Alle med herop. Men vi kan jo godt sige noget. Så ja, det vil Jørgen gerne gøre. Ja, jeg skal jo takke... Det er fedt, det her. Jeg skal takke vores producenter, Thomas Heinesen og Trine Heidegaard. Og så skulle jeg i det hele taget takke Nordisk Film, fordi de kom til os på A-film. Og så vil jeg gerne sige tak til A-film, og til hele det helt fantastiske hold, der har været med til at lave den her film. Det har været sindssygt intenst, sindssygt hårdt og helt vildt fantastisk. Tusind tak til Troels Christoffersen, som har været art director på filmen, som har lavet et helt unikt og fuldstændig fantastisk look sammen med en masse andre mennesker i øvrigt. Og tak til Fridolin Nordsø, komponist. Og så vil jeg gerne sige tak til min kone, Johanne Fick, som har været fucking awesome i hele den her proces, og jeg har jo ikke været kæreste med hende i 1,5 år, men i snart 9 år. Så. Som gift på 20. år. Spændende. Ej, for helvede, mega tusind tak til dem, der fandt os værdige til at stå her i dag. Virkelig, virkelig optur. Og så vil jeg sige tak til, det er noget af det mindst MeToo-clashende miljø slash uærlige. Det er virkelig et autentisk miljø at træde ind i sådan en animationslejlighed. Der er ingen stort set, der går med fodtøj indendørs. Det er det sidste, der ligesom... Ja, der lugter lidt af frokost, fra man kommer til man går. Men det gør der, fordi folk er så hjernededikerede. Det tager en million år. Det er så mange mandetimer, og man får intet for ærende. Der er ingen fede skuespiller, der er intet, der er nada, nul, intet. Alt skal laves. Og de der unger, mand. Hold kæft, de var gode. Tusind tak. Jeg har blæst. Jeg vil gerne sige, hvorfor. Men... Og vi skal lige huske også at sige tak til Liva og Alfred, som Liva Magnussen og Alfred Bjerg Larsen, som spiller Mitchu og Sebastian. Verdens sejeste dyr er I. Og tak til Peter Fordin, som har givet filmen et helt unikt humoristisk udtryk. Og til allersidst, så vil vi gerne takke de tre instruktører, Philip, Amalie og Jørgen, fordi de har skabt sådan et varmt og vidunderligt eventyr til børn og voksne. Tak. Husk strid og striden.